Specialiseres net af ildbrotter og brøndfart. Den omtumlede gruppe er på udkig efter et sted at samle kræfter. Tasuk fremmander en slange af det sumpede vand, og instruerer den i at udforske den nærliggende grotte. Den vender tilbage efter et par timer, og den fortæller Claudio, at der er fjender i grotten. Vores helte føler sig klar til flere strabadser, så de vender snuden tilbage mod kongen af sumpen. Kong Swalibog ligger, hvor de efterlod ham, med sin tøj på skulderen. Holdet fortæller, at de har besejret den store mudder. Og efterspørger en belønning, kongen slår dem til ridder og lover dem en plads ved hans hofgruppen, spørger ind til, hvor dette kongerige er. Og kongen må indrømme, at det stadig ikke er etableret, og at de andre Swalibogs har underkastet sig den store mudder. Vores udmattede helt overnatter i kongens stenhule Tambo finder en pøl, han kan ligge i, da hans hud stadig er meget tør og kløende, når han ikke holder den fugtig. Eventyrene lover kongen at få de andre Swalibogs tilbage og sætter kursen tilbage mod grotten i lagunen. De svømmer ind i grotten, og efter lidt er de i en stor hule. Midt i hulen er en stor sø, hvor en masse Swalibogs går rundt imellem forskellige dyr, der ligger i vandet. Tasuk går i forvejen, og Claudio skifter til krabbeform og holder sig tæt til ham. Tasuk sender en af Swalierne en telepatisk besked. Jeres konge er vendt tilbage, slut jer til os, vi kommer med fred. Swalien svarer, vi har ikke nogen konge, al magt til moderen og sønnen. Kort efter Tasuk omringede Swalibogs, og han overtaler dem til at føre ham til ham, de kalder for søn. Krabben Claudio følger med igennem søen og ser nu på tæt hold, at de dyr, der ligger i søen, er fyldt med store væskende bylder, som Swalierne skærer af og bærer væk. Imens er resten af gruppen blevet tilbage for at afvente situationen. Blinde aktiverer dog sin astrale krop, og i en impulsiv hjerneblødning råber han så højt, at det runger i hele grotten. Tasuk, som bliver eskorteret af Swalierne, kaster en formular, der fremkalder den dybeste frygt hos svage sjæle i nærheden. Mange af Swalierne hopper, skrigende væk, og de tilbageblivende går til angreb. Hos de andre hænger en kuttelklædt skikkelse ned fra en faldefærdig bro og svinger en sabel imod Tambo. Tambo afværger angrebet og hugger ham ned. I en serie af atletiske hop klatrer Tambo op ad broen og befinder sig på et nyt niveau af grotten. Tasuk kæmper imod Swalierne og får en længe forstærkning af blinde ved. Claudio fortsætter ind i grotten og finder en lejr. Her støder han på en flok kultister, anført af gruppens nemesis, blæksprutte fjeset, der går under navnet Mesteren. Claudio sniger sig ind på ham og lider ham i taklerne. Mesteren kigger på ham med sine øjne af galskab i et forsøg på at dominere ham. Claudio ser koldt på ham og udstøder. Hvad kloger du på? Skål din kæft. Følg med i næste afsnit af Ildbrutter og Brøndfart.